Jeg fandt min bolig eller mit værelse her, det gjorde jeg på Facebook, faktisk i sådan en af de her grupper med, sådan, med lejeboliger. Og så skrev jeg bare til hende, som egentlig har lejligheden, og så snakkede vi sammen, og så syntes jeg, det kunne være fedt at prøve at bo sammen. Og så fik jeg lov til at flytte ind. Jeg har valgt at bo, som jeg gør, her i en delelejlighed, hvor jeg bor sammen med en anden. Og det har jeg gjort, fordi jeg synes, det er rart ikke at være helt alene og bo helt alene. Så man har nogen at komme hjem til, og nogen at snakke med i løbet af dagen, som nødvendigvis ikke læser det samme som en selv. Så man får et eller andet input, end bare dem, man er vant til at se hele dagen.